Hvordan går det med at sælge serviceaftaler til dine kunder? Sælger du nok til at dække de udløbende aftaler, eller er din serviceaftaleforretning i gang med at afvikle sig selv? Analyser viser, at du kun kontakter 10% af de relevante kunder. Du har altså ikke kontakt til 90% af salgspotentialet. Og det er selvom du har kundernes data og står forrest i køen. MyCar Auto E-commerce i kombination med dine serviceaftaler er løsningen. Med kombinationen af automatiseret kundekommunikation og dit serviceaftalekoncept vender du udviklingen og genstarter væksten. Det unikke, spørger du. Dit serviceaftalekoncept og dine kundedata gør det muligt for MyCar at skræddersy en kundespecifik serviceaftale til alle relevante kunder i din kundebase og dit markedsområde. Kort sagt, serviceaftalekonceptet og din kundebase leverer data, MyCars software går ind og sælger til kunderne, og du som forhandler får en ny salgskanal og indtjeningskilde. Og Kunden skal bare tage stilling, når det passer, og alt kan bestilles online. Kunderne kontaktes altid med høj relevans på rette tid og sted. Skal du med på rejsen, der vender udviklingen og genstarter væksten?